Den 29. januar 1767 åbnede Hofteatret i disse lokaler her bag ved Christiansborg. Det var kong Christian den 7., der lod Hofteatret indrette af sin arkitekt Sardin, og indretningen var i nyklassicistisk stil. Siden er der jo sket meget i Hofteatrets historie, blandt andet er det blevet indrettet i Biedermeier-stil med rødt plus, og så fungerer Hofteatret i dag både som teater, men også som teatermuseum, og det har det gjort siden 1922. Vi har taget nogle punktnedslag i Hofteatrets 250-årige historie for at fejre det store jubilæum. Jeg håber, I har lyst til at se med.